Hvis man kun kommer med snak i Esbjerg, kommer man ikke frem. Porten til verden og porten til os selv. Porten til noget, vi har brug for. En forståelse for, at det at være forskellig er fantastisk rigt at være. I Esbjerg er vi forskellige, men vi har fart på, og vi vil gerne have så mange forskellige som muligt, fordi så er der dynamik på. Rask må det gå, som det hedder i Esbjerg. Esbjerg Havn er jo for mig noget, der sidder i mit indre univers. Det var der, alle mine drømme var. Når jeg så de her kraftige havnearbejdere rulle med de smørdritler og råge og kæfte op og det hele, kan jeg huske, at jeg tænkte, sådan en skal du også blive. Men drømmen på havnen og det der med, at du skal videre herfra, ikke? Og dit liv er fyldt med så mange muligheder, blev skabt der. Så Esbjerg Havn er for mig hemmeligheden i hele tiden at huske, at vi kun har det her ene liv, at det er vigtigt at drømme, men det er også vigtigt så at tage konsekvensen. Esbjerg blev jo født på trods. Hvis Danmark ikke havde tabt krigen i 1864 til Tyskland, så har vi aldrig fået Esbjerg Havn, og Esbjerg for den sags skyld. Esbjerg har en af Danmarks korteste historier, og samtidig blev en af Danmarks største byer. Esbjerg tiltrækte jo som en magnet alverdens småforbrydere og hårdt arbejdende familier fra hele Jylland. Og derfor blev miljøet der hårdt, men det blev også grundlaget for en ny kultur, der vokser frem, der bygger på det bedste, du har i arbejderkulturen. Den gamle råhed i ordets positiv forstand fra Esbjerg Havn. Du skal ikke tro, du er noget, men på den anden side, vi giver dig chance til at vise, at du kan noget. Vi måler ikke på, hvad du var og hvor du kommer fra, men hvad du kan. Her er ingen titler. Det er den kultur, der sidder i Esbjerg borgere i dag, og den sidder i mig den dag. Typisk Esbjerg river man jo ned hele tiden, ikke? Så der er altså et par huse, der er røget med, som jeg godt ville have bevaret fra den gamle tid. Men det river man ned, og det har vi ikke tid til at færdigt arbejde. Men heldigvis har man nået at bevare nogle af de smukkeste håndværkere huse fra den gamle tid. Esbjerg er en kolossal vigtig udstationeringshavn og servicehavn for vindmøller og vindenergi. Vi ser for hele Danmark nu, at havmøllerne bliver vigtigere og vigtigere og vigtigere. Det har alt sammen noget at gøre med den teknologi, den oplæringsmulighed og den servicemulighed, der knytter sig til Esbjerg Havn. Når jeg sådan holder et foredrag i Esbjerg og booker ind på mit gamle hotel, og pludselig lyder det omkring mig, du er rigtig dreven, valisisk, kakne, hollænder, svensker, polakker. Jeg kigger mig rundt. Nå ja, det er jo de nye arbejdere, der skal ud på boreplatformen. Og det er blevet det nye væsentlige element i Esbjergs nye tid. Boreplatformene, boring efter olie, men frem for alt servicering af platformene, sørge for at holde dem ved lige. Og den der inspiration ligner meget de gamle industrihavnstider fra 100 år tilbage. Og det er det, jeg synes er så fantastisk. Tænk, hvis den der kombination af nyt og gammelt kan blive vores overskrift, så er rejsen i gang igen.